Tusind tak, fordi at jeg må komme her og snakke i dag, og tak for den fine intro. Jeg håber, at I vil være med til at kigge lidt på guldet fra hverdagen. Det skal vi starte med nu. Hverdagen, der tikker. Man skulle næsten tro, at jeg havde talt med retorikeren fra i morges. Men jeg havde faktisk fundet det her ur før. Fordi det er hverdagen, som vi lever i, og det er hverdagen, der er inspirerende. Jeg kan rigtig godt lide det her ord, mundane. Jeg synes, det lyder virkelig godt på engelsk. På dansk hedder det hverdagsagtigt. Og det er jo sådan set det, vi skal beskæftige os med. Det er sådan, at jeg er ikke den eneste, der synes, at det er interessant at kigge på hverdagen. Og det kan være rigtig sundt for os at få andre fagprofessionelle, bare med nogle andre opgaver, til at kigge på vores hverdag. Jeg er meget inspireret af en antropolog, der hedder Jessica Messmann. Jeg var heldig at høre hende på Dasein for nogle år siden. Hun kigger på de hverdagsagtige ting og de processer, der går godt. Det bliver jeg glad for, fordi det har jeg selv gået og tænkt rigtig meget over. Hvordan er det, vi kan gøre noget bedre? Ikke på sådan en lean-agtig måde, som jo har været meget moderne, men det vi skal gøre, det er, at vi skal kigge på de ressourcer, som jo er knappe, det ved I alt om, i vores sundhedsvæsen. Og så skal vi se, hvor vi kan skabe nogle læringssituationer i vores hverdag, der kan øge både den enkeltes faglige udvikling, men også vores organisationsfaglige udvikling, der kan øge det tværfaglige samarbejde, og dermed også vores patientsikkerhed. Det mente jeg noget om allerede i 2019, sidste gang der var konference her, og den holder jeg fast i. Så derfor har jeg været meget optaget at kigge på, hvor er der nogle organisatoriske ting, som vi kan drage fordel af. Jeg når ikke at komme til at snakke om dem alle sammen. Men helt oplagt og noget I garanteret alle sammen gør, er at kigge på, hvor kan man bruge simulationstræning og in situ simulation specielt, som er det, man ved, der giver allermest, altså når man træner i ens hverdagsomgivelser. Det er et sted, man kan lægge det fast ind i en struktur. Et andet sted, man kan se, det er, og jeg blev simpelthen så glad for det oplæg med psykologen, der fortalte og Christians meget åbne historie, fordi det her det er noget af det, vi skal arbejde med, mental sundhed i vores verden. Ikke kun fordi det er godt for den enkelte fagperson, men fordi det er godt for vores allesammens arbejdsmiljø, at vi taler om det. Og det, der er ingen tvivl om mere, og der er evidens for det, det er jeg blevet spurgt om før, men der er evidens for, at arbejdsmiljø og patientsikkerhed hænger sammen. Og vi kan ikke lave faglig udvikling, hvis vi ikke er trygge i vores arbejdsmiljø. Så det er ekstremt vigtigt. Og jeg er lidt stolt ved at sige, at på Herlev vi faktisk lige startet et pilotprojekt op her 1. oktober. Det er ikke kun et lille projekt fra Herlev. Det er stort. Det er støttet af Dansk Selskab for Patientsikkerhed. Og at vi har fået rigtig mange penge fra en privat fond. Kames er involveret, og Rikke Høgsted, der bliver citeret, er også involveret i vores styregruppe. Vi har mange fagpersoner med, som kommer fra andre dele end vores traditionelle sundhedsvæsen, i at se, hvordan man struktureret kan arbejde med den kollegiale samtale i hverdagen, som vi har brug for, for ikke at brænde ud. Og også omkring defusing efter mere alvorlige hændelser. Det ved jeg, at Kate Pryor vil tale lidt mere om, så det siger jeg ikke så forfærdeligt meget om nu. Men det kan være, at vi har nogle resultater på et andet tidspunkt, I kan høre om. Nej, det jeg vil tale om i dag, og som jeg har tænkt meget over i en del år, det er noget, som I garanteret også alle sammen gør. Vi har tværfaglige undervisningsseancer. Rigtig mange af jer vil have morbidity og mortality møder. Nogle steder er det for eksempel kun anestesilæger, men gennem flere centre. Nogle steder er der også kirurger inviteret, hvor jeg er. Der gør vi det som tværfaglig undervisning, hvor vi har både operationssygeplejersker, opvågningssygeplejersker, anestesisygeplejersker, intensivsygeplejersker, anestesilæger og intensivlæger med. Så det er et oplagt sted at kigge på den undervisning, som vi allerede laver. Øh,
Og der har jeg tænkt nogle gange, når vi sidder der om morgenen til vores fælles undervisning. En hel masse eksperter, og jeg kan også huske, mens jeg var her på ride, nogle gange kiggede rundt, når vi havde mobility og mortality møder. Hold da op, hvor er det spændende det her. Hvor er der sindssygt mange eksperter i det her rum. Og hvor er det en god case, og nu har jeg lært noget. Og når man går derfra, så tænker man alligevel, fik vi egentlig nok ud af det? Bliver der fulgt op på det? Kom alle til ord? Fik vi de forskellige ting? Og det var jeg faktisk ikke altid sikker på, at man gjorde. Så var jeg så heldig at træffe en pædiater, som arbejder ude på Hvidovre Hospital, og hun har været i Canada og arbejdet et år. Og der arbejder de på børneafdelingerne meget mere struktureret, også med morbidity og mortality møderne. Og jeg var ude at se, hvordan de gjorde på Hvidovre på børneafdelingen. Jeg tænkte, vi skal selvfølgelig bare lære hinanden, og så skal vi tilpasse til den organisation, vi er i. Og det kunne vi godt bruge, noget af det, de havde. Morbidity og mortality møder er jo sådan helt traditionelt noget, som kirurger har brugt til at kigge på de cases, hvor patienter døde, eller de cases, hvor der var svære komplikationer, eller hvor der var sket fejl. Der er også litteratur på, om man har fået noget ud af det, og der er åbenbart andre, der har haft samme tanke som mig. Det er ikke altid, man har fået nok ud af det, og nogle gange var det bare sådan, at møderne var obligatoriske, og så sad folk og lavede alt muligt andet. Men jeg tror altså, her ligger der noget, som vi alle sammen, og nu er vi jo tværfagligt, kan have glæde af. Så jeg vil vise jer lidt om vores struktur. Men først viser jeg det her, som er noget, jeg godt kan lide at fremhæve, når jeg fortæller om vores organisationer. I kan garanteret alle sammen finde et sted, hvor I tænker, her kunne jeg godt lige passe ind i min hverdag. Nogle gange så føler man, at man er måske nede i det der lille hjørne, og synes, man løber rundt, og jeg er sikker på, at der er en masse, der foregår herude, men jeg ved ikke nok om det, men det går nok. Og nogle gange så kan man have en dag, hvor man føler, man er rundt i det hele, og har masser af bolde i luften hele tiden. Og det kan være lidt svært at overskue, og det er derfor, jeg mener, at det er vigtigt, at organisationerne faktisk bliver sådan, at vi laver struktur, hvor vi finder de her lommer og åndehuller, hvor man faktisk kan få noget ekstra ud af de læringssituationer og den kæmpe kapacitet, der er til stede i et rum, for eksempel som nu. Vi har simpelthen ikke... det er det, vi skal gøre. Og der er jo ingen tvivl om, at hvis man kigger på det med sådan patientsikkerhedsbriller, så er det også noget med, at der kommer en patient ind her, og skal igennem alt det her mylder, og så skulle de gerne komme ud her, helst bedre, end de kom ind, ved dem, der hvor det skal være, så nogle gange er det jo ikke sådan, men man vil helst have, at de kommer bedre ud end ind. Så hvad har vi gjort? I virkeligheden har vi bare sat noget struktur på, og vi har gjort det, at vi har sagt, at vi skal have morbidity og mortality møder 2 gange per semester. Og det er sådan, at der er en gruppe, der ligesom står for at arrangere det. Og vi sikrer os, at der er nogle relevante emner. Vi sikrer os også, fordi, og det kender I sikkert, der vil være nogen i en afdeling, der har en masse gode idéer. Masse gode cases, men at stå og fremlægge den, det har man ikke lyst til. Så derfor siger vi også, jamen vi kan fremlægge den, hvis det er. Casen er selvfølgelig anonymiseret, og det er også sådan, at hvis man er involveret i en case, der bliver præsenteret, så ved man det på forhånd, så man ikke sidder for ondt i maven oppe, mens man lytter. Det er sådan forberedelsesdelen af det. Og hvordan får vi fat i casene? Fordi det ved jeg kan være svært. Det er ikke svært at få fat i den lille del af ekstremt spændende cases, som vi alle sammen gerne vil høre om. Vi har måske endda læst det på Ekstrabladet, og så får vi ekstra viden bagved. Det er sådan noget, der stimulerer os alle sammen lidt. Hvad var det egentlig, der skete? Det er heller ikke svært at finde de cases, hvor det af en eller anden årsag er gået rigtig dårligt. Dem skal vi selvfølgelig belyse. Det er kerneårsagsanalyserne, som de ender i ofte, og dem kigger vi på. Men det her inde i midten, som foregår i hverdagen, der foregår noget hele tiden. Når en patient bliver bedøvet, skal i opvågning og tilbage på stamafsnittet og hjem. Og opereret selvfølgelig også. Der foregår rigtig meget, og det kan være nogle gange det her med at samle det. Så et er, at man kan
sammen fra UTH, eller hvis der er nogen, der kommer, og man skal sidde til morgenkonference også og lytte efter, er der nogen cases her, man kan bruge. Man kan også være heldig, det er jeg, der kommer tit sygeplejersker eller læger ind og lægger nogle lapper på mit bord. Når jeg kan se, der er noget, der hænger sammen om et emne, så kan vi tage det op. Og det vi gør, det er, at vi finder et emne, og det kan være en enkelt case, men det kan også være mange ting, der handler lidt om det samme, som vi belyser. Og når vi starter med undervisningen, så er det selvfølgelig vigtigt at fortælle, at der er fortrolighed i rummet, og det er også vigtigt at anerkende, at der vil være nogen, der nogle gange sidder og føler, det kunne faktisk være den case, hvor jeg, eller det ved man på forhånd, men at respektere, at der vil være nogen, der måske ikke har kendt en guideline eller et eller andet, så vi også kan tale om fejlene, når de bliver begået. Og det bliver de jo hver dag også af mig. Men det, der er vigtigt, det er, at vi kan tale om dem. Så vi sikrer os, og det gør man ved faktisk hele tiden fysisk, når folk kommer ind og kommer for sent, at døren er lukket ud til, selvom vi også sidder i et auditorium. Det er ret væsentligt i forhold til fortrolighed. Så går vi endnu mere ned i strukturen og sikrer os altid, at alle har en fælles viden om, hvordan så afdelingen ud den dag. Det her det er bare et screenshot af vores SP-tavle, der er selvfølgelig anonymiseret, men det har I jo alle sammen, om det er tavler eller andre overblik, det skal man kigge på. Så når casen har været præsenteret, og man har set det, så er der nogle umiddelbare reaktioner fra medarbejdere, der sidder, som man kan tage op. Ikke noget med, man kunne have gjort, og hvad man skal arbejde videre med, men bare de umiddelbare reaktioner. Og så går man egentlig til at lave sådan en helt traditionel fiskebensanalyse, som man også gør, når man laver kerneårsagsanalyser. Og det er simpelthen fordi, at når vi bruger tiden her til at snakke om det, så vil der være flere og flere af vores medarbejdere, der kender til, hvordan man arbejder med ting i patientsikkerhedsøje med. Det er også sådan, når vi er fagpersoner, skal lige se, den var der. Så sidder I alle sammen og tænker, vi vil godt lige have noget fagligt, ellers har vi spildt tiden lidt. Og det anerkender jeg fuldstændig, sådan har jeg det også selv. Så vi starter med, lad os lige gennemgå den nye algoritme, lad os lige gennemgå den nye behandlingsvejledning. Det bliver vi simpelthen nødt til, fordi ellers så har man ikke ro i hovedet til at tage det videre med. Den næste del, vi altid runder, det er systemfaktorer. Det kan være alt muligt, hvad der handler om systemet, hvor vi tager det ud fra det her fiskebensdiagram. Det kan være vores lokaliteter, det kan være telefonsystemer, det kan være vagtstrukturer, men der er sådan nogle systemfaktorer, som man også kan runde, og folk kan vide noget om. Og så den sidste ting her, som vi skal runde, det er de kognitive faktorer, og det er den del, jeg tror, vi er rigtig mange, der kommer til at forsømme os i at fortale om, fordi vi hænger fast i den medicinsk faglige opdatering. Men når man arbejder med patientsikkerhed, så ved man også, at ca. 70% af de UTH'er, der bliver indberettet, handler om ikke-tekniske færdigheder. Og som anæstesilæge og en, der har arbejdet meget med det, der har jeg tænkt, det ved alle jo noget om. Men i løbet af de senere år har jeg undervist mange både akut sygeplejersker og læger, der går tilsyn i akutmodtagelser. Kirurger ved ikke så meget om det. Opvågningssygeplejersker ved ikke så meget om det. Og jeg synes, det er noget af det aller væsentlige at slå ned på. Vi ved alle sammen nu, hvad ABCDE er. Når man spørger rundt, hvad er de kognitive faktorer, ikke tekniske færdigheder, så siger de fleste, at det har noget med teamledelse og teamledere, og hvem der bestemmer, og at vi skal lave closed loop. Det har så langt er vi nu. Men vi skal videre end det, for det er vores system ved at være klar til. Vi skal snakke om, hvad situationsbevidsthed er, og opnå en fælles mental model, som vi hørte om også tidligere. Hvad er det? Og det er faktisk lidt svært at arbejde ned i, men system, altså situationsbevidsthed kan man dele op og også arbejde med. Det handler om, hvordan vi indtager informationer, og det handler om, hvordan man tænker og ser fremad og planlægger og forudser, og så handler det om selvindsigt også. Og det er vigtigt, at vi erkender det, og vi taler om, hvordan det betyder i vores beslutningstagning. Der foregår rigtig mange ting, fra man opnår en situationsbevidsthed, til man træffer en beslutning. Og imellem den kan der ligge noget omkring fiksationsfejl.
Og det er derfor, jeg har taget den her med, for lige at illustrere, hvordan man faktisk kan arbejde meget nemt med fixationsfejl, for det visuelle er jo noget, man kan tage med. Vi har lavet en model. Jeg ved ikke, om I kan se min røde ledning. Det her, det er en hestesko. Og bare det der med, at hvis jeg står herude som teamleder og får en masse information om, at nu kommer der en patient ind, han er vant til at drikke sig så meget, eller tage sig så meget. Han plejer at komme i min akutmodtagelse cirka 10 gange om måneden, specielt sidst på måneden, når han mangler et sted at sove. Nu er han her fuld igen, det har jeg lige fået videre mit personale. Så vil min hjerne gerne hurtigt komme til en konklusion, fordi jeg bliver forstyrret af alt muligt andet. Så går jeg ind i den her hestesko og tænker, at det er dejligt, jeg behøver ikke tænke så meget. Jeg er på vej ind i en fixationsfejl. Og hvis jeg ikke ved det, så kommer jeg aldrig ud igen. Fordi det kræver ekstremt meget mentalt overskud at træde tilbage. Jeg kan være heldig, at nogle af dem, jeg har arbejdet sammen med, vil sige, Pernille, er du sikker på, at du er på vej den rigtige vej? Skulle vi ikke lige tage de her tre faktorer, eller tre værste ting, han også kunne opleve? Det er, når jeg har et godt team, hvor de er vant til, at jeg også indbyder til det. Hvis jeg nu lige har skældt et team ud, så tænker de, så ved vi, at jeg performer 20% dårligere. Det har vi lige hørt til morgen. Og de øvrigt tænker, at hende vil vi ikke hjælpe, så hun kan bare gå ind i den her hestesko. Det er egentlig ikke meget mere end det, men hvis man hver gang, man holder et mobility og mortality med, kan tale lidt om de kognitive faktorer og om, hvordan vi kan gøre med hinanden, når vi laver beslutninger, så er vi virkelig, virkelig langt. Og vi skal sikre os, at der er opfølgning, og det, der er ekstremt vigtigt, det er, at man har ledelsesopbakning til at tale om de her ting. Og det kan ikke understreges nok. Det gælder de alle ting, jeg har talt om, fordi det er det, der gør, at man kan få et trygt rum, hvor man tør tale om alt det her, der er menneskeligt. Alt det her, der foregår ind i min hjerne, som er fuldstændig normalt, og som vi ved foregår i alle beslutningsprocesser. Det taler vi ikke ret meget om ude på hospitalerne, men hvorfor skulle vi beslutte ting anderledes end alle mulige andre mennesker? Det tror jeg egentlig ikke. Så ja... Jeg mener, og det sad jeg tænkte på, da jeg hørte frokost, at det her med at være supermand, det er man, når man også tør tale om alt det her andet. Fordi det er faktisk en del af vores professionelle opgave at kunne udvise selvindsigt, tør stå frem med det og vise de andre, hvordan det er, vi gør. Og på den her måde får man psykologisk tryghed i en afdeling, sikrer patientsikkerhed, og det gør man ved, at man får arbejdsglæde, og vi sikrer, at der ikke er nogen, der brænder ud. Så det var min overvejelse om hverdagen.